Ben Rønhof var en endog mere med modstandsbevægelsen end de andre. De andre var nærmest bare med det, der hedder ventegrupper. De skulle samle våben sammen og vente på den dag, hvor tyskerne skulle kapitulere, så de kunne tage kampen op imod tyskerne. Men Ben Rønhof, han var også radiotelegrafist. Det vil sige, det var ham, der er forbindelsen til englænderne. Og det var tyskerne klar over. De havde fængslet ham en måneds tid eller to i forvejen. Men de havde ladet ham gå igen, fordi de tænkte, at hvis de gjorde det, så kunne han sikkert føre dem til nogle andre fredskaber. Men så blev han altså som klart skudt der den 12. februar.